Karsten, du skal op nu, der er morgenmad snart. Karsten, du skal op nu. Der er morgenmad snart. Karsten! Hvor? Karsten! Det skal nok gå. Det skal nok finde ham. Det skal nok gå. Karsten! Hvor er du henne? Karsten! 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 Hvor er du, Karsten? Karsten! Den 8.10.2025. Natten jeg forsvandt. Jeg føler mig mere og mere usynlig for hver dag der går. Det er ikke stedet, men menneskerne. Min plan er at flygte ud af vinduet i nat, mens min roomie sover. Jeg løber gennem skoven, over vejen, hen over græsplænen og hjem til der, hvor jeg føler mig tryg og hjemme. Jeg vil ikke dø, men har brug for noget ro. Vi ses, Karsten. Politibetjent, der er brev fra Karsten. Kom med! Der var han igen!